Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days. Hello. Velkommen til endnu en vlog. Jeg er ikke sikker på, men jeg tror det er nummer 4. Vi er nu på vej ud for at tage til brunch and cake. Vi prøvede, hvornår var det egentlig? Det var for et par dage siden. Det var muligt. Vi fandt ud af, det var mens der var Kristi Himmelfars ferie. Himmelfars? Himmelfart. Mit hår er så stort lige nu, muligt. Mit hoved er stort. Men i hvert fald, der prøvede vi at tage derud, mens der var den samme ferie. Mm. Her åbenbart, det vidste vi ikke. Så der var cirka 1 milliard mennesker, og vi tog til to forskellige af de her brunch and cake. Og det var samme show alle steder. Så nu prøver vi igen, fordi det er mandag i dag, og vi tænker, at folk må arbejde, og så må vi godt tage hen. Ja. Så jeg håber virkelig, at vi har mere held i dag. Og vores taxamand kommer her lige om et sekund, håber jeg. Så er vi endelig kommet ind på brunch and cake, og rimelig heldigt for os, at de havde et bord. Og vi har lige bestilt noget kaffe. Vi vil helt vildt gerne, jeg vil gerne have en acai-bowl, Anna vil gerne have nogle pandekager. Og da vi skal til bestille, så siger de, ja, vi skal bare lige gøre opmærksom på, at de har, vi har ikke flere acai-bowls og pandekager. Ja. Nå. Jamen, den her kaffe har jeg glædet mig til, lige siden, at jeg stod op i morges, fordi jeg er trættere end træt, åbenbart. Og en mandag er bare ikke min by i dag. De kaffen er god, så det er dejligt, og nu håber jeg også bare, maden er lækker. Det her er jo så sødt. Må jeg se? Ja, det er cute. Jeg har lige fundet en ret fin blomsterbutik. Jeg vil virkelig gerne finde nogle sådan planter ud til altanen, men det er ikke det nemmeste også, fordi jeg ved sådan ikke særlig meget om planter og sådan holde liv i dem. Vedligeholde dem og med jord osv. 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 Så jeg ved ikke helt, men jeg vil gerne have sådan et appelsintræ. Det synes jeg kunne være virkelig, virkelig fint. Men jeg kunne tænke mig, at du skulle have det herude til din altan, faktisk. Rigtig meget. Skal du have den her parasol også? Altså, jeg kan virkelig godt have mange ting herinde, men jeg kan da godt se, at jeg skal begynde at tjene nogle flere penge, hvis jeg skal til at købe alt det her. Fordi det er sgu ikke billigt. Vi er lige nu ude og gå igen. Vi har sådan lige gået hjem inden fra byen af, og der var sådan noget, det ved jeg ikke, 3,5 km. Og så nåede vi lige hjem, og så fik vi at vide, at postmanden havde været der. Og han har prøvet at levere en pakke, som jeg har ventet på i sådan noget næsten 2 uger. Så ja, nu kan jeg hen for at hente den, og jeg glæder mig så meget. Ej, hvor er den sød. Oh my god. Ej, det er det sødeste i verden, helt sødt. Ej, jeg synes, det er så cute. Så cute. Ved du, hvad er så cute? Hvad? Dig. You grew up in New York overnight. Yeah. Dinner is served. Så røg make-up'en sgu. Jeg føler virkelig, at vi stener her om aftenen. Sådan det eneste, vi laver, det er at ligge på sofaen og se Keeping Up with the Kardashians. Men det er seriøst bare mit liv for tiden. Jeg altså æder det råt. Jeg sådan er startet fra sæson 1, og det lyder meget normalt. Men først startede fra sæson 14, og så op til sæson 20. Og nu er jeg så startet forfra, som jeg ikke har set før. Og nu sidder vi bare og drikker noget sangria. Anna ligger bare herover. Er du i gang med at redigere billeder? Hvad? Velkommen til verden. Hej. Er du i gang med at redigere billeder? Nej, jeg er i gang med at græde over, at vi kan noget is tilbage. Ja, Anna vil gerne have noget is, og sådan, vi har allerede spist 2 Peter Ben & Jerry's. Der er sgu ikke lige mere tilbage. Du kan gå ned til kiosken, du ved, hvor den er. Jeg går sgu ikke ned til kiosken alene, men det tør jeg da ikke. Det tør du ikke. Okay, tak. Klokken er nu sådan noget her næsten 11. Jeg har lige legnet op med det helt store slikbord, men det passer ikke lige fruen. Fruen vil have is. Ja, så nu skal vi ned og hente is. Klokken næsten 11. Jeg tror næsten, jeg ved, hvordan det føles af børn nu. Man ved, det er en god is, når man skal tage et billede med blitz. Fik du det? Tak med det. Selv tak. Så, men isen er da i hvert fald købt, og aftenen er her med reddet. Og jeg er fucking lykkelig, synes jeg svøver. Og jeg kan endelig få ro. Ja, og så skal vi se Keeping Up with the Kardashians. Og mere drama. Og der er så meget drama. Så er det ved at være godnat-tid.
Så er det seng. Ej, lol. Men ja, jeg tænker, at vi skal til at hoppe i seng. Vi har jo en lang bagedag foran os i morgen. Der kan ikke også bedre sætte lige to bage. Ses i morgen til en stor bag. Ej, jeg glæder mig så meget. Godmorgen, godmorgen til hele børnegården. Bedste grise for Okka. Åh, hvor skal vi hygge os her. Nu skal jeg lige underskrive en kontrakt på min computer. Og så skal vi ellers bare direkte ud i køkkenet, fordi vi skal bage en kage. Som jeg viser jer i går, så havde jeg fået den her elpisker ind ad døren, som jeg har ventet på i så lang tid. Jeg skal lige huske at markere det som reklame. Elpiskeren er fra Smæk. Jeg har en del produkter fra Smæk efterhånden, og jeg er simpelthen så glad for dem. De er både virkelig, virkelig gode, men de er også bare rigtig pæne. Og det er noget, som jeg går rigtig meget op i, at mine sådan, køkkenprodukter er rigtig pæne, for det føler jeg aldrig, de er. Så i dag der har jeg bestemt, at vi skal lave en lemonkage, eller ja, en citronkage. Så det skal vi gøre, og så håber jeg, at vejret bliver en lille smule bedre senere i dag, så vi kan lave en lille form for picnic op ved poolen. Så. Ej, hvor er det sødt. Skaffe til dig. Det der er min. Det der er min. Tak. Så kom vi i tøjet langt om længe, og er nu hoppet ud i køkkenet, fordi i dag der står det i kagens tegn. I kagens tegn. I kagens tegn. Vi skal lave verdens lækreste citronkage, håber vi. Så her bagved har vi lige linet op med alle ingredienserne. Så ja, nu skal vi altså bare i gang med at bage, og jeg glæder mig så meget, fordi jeg elsker at bage. Ja, det var ved at fortælle jer klokken 13.22, og vi har ikke fået morgenmad nu. Så jeg tror, jeg spiser en bueno til morgenmad. Tænd oven på 180 grader. Kom alle ingredienser i en rørskål og pisk dejen til en ensartet glat dej i cirka 1-2 minutter. Var den lille for stor måske, den der form? En lille smule, tror jeg. Min kage er endelig færdig og har duftet seriøst så godt i hele køkkenet. Det dufter sådan virkelig meget af citron og sukker. Altså sådan virkelig bare en lækker duft. Så jeg tror, den er, ja, den er done nu. Nu skal den bare lige ud og køle af, og så skal vi have pyntet den. Min kage er endelig færdig, og sådan her, overvej hvor cute den er. Ej, så nu skal vi op. Vi har lige pakket en lille sådan, strandtaske, og så laver vi en lille picnic op i poolen. Og det bliver så cute, og det bliver så hyggeligt. Cute med det. Så er der altså picnic for alle pengene. Er du klar til at smage min kage? Jeg glæder mig så meget til at smage. Jeg tror, det er løgn. Jeg tror selv, det er løgn. Altså sådan, jeg kan slet ikke vente selv. Vi har selvfølgelig også arbejdet på den her kage, siden vi nærmest stod. Ej, okay. Men hvis du så også ser op. Jeg tror virkelig, den er lækker. But still. Here you go. Gracias. Cheers. Cheers to this. Us. Cheers for your last day. Den er meget smushy. Smage på det nu. Nu er vi på vej ud for at finde et lille spisested. Vi kigger på enten noget sådan noget asiatisk eller pasta. De ligger lige ved siden af hinanden, og jeg har været der en del gange begge to. Det er ret lækkert. Nu må vi se, hvad vi ender med. Det ligger i hvert fald lige her rundt om hjørnet, så det kunne ikke være nemmere. Vi har ærligt talt siddet ude på gaden i en time og 10 minutter og ventet på, at restauranten skulle åbne, fordi her der åbner det åbenbart latterligt sent. Men når man sidder hjemme, så man godt kan gå ud sådan noget kl. 6:30, men her der åbner det kl. 8. Så ja, nu har vi fundet en thai-restaurant, som ligger lige rundt om hjørnet. Og har så sygt nice ud. Anna har bestemt, at vi skal have en øl, og har fortalt mig, at den her øl bare kan noget. Så skal du ikke dæmme mig for meget på det. Skal vi smage? Det lukker almindeligt. Det ved jeg ikke. Super. Det er flaske meget øl. Ja. Lige nu glæder jeg mig til maden kommer, fordi jeg er kampsulten, og jeg har bestilt pad thai, tror jeg det hedder. Det er i hvert fald lækkert. Så er vi hjemme igen og ligger i sengen. Jeg har fået fjernet min makeup. Vi tog lige ud og fik en bitte drink efter vores aftensmad. Og hjemme nu klokken er 11:01. Men det er Annas sidste dag i morgen, så jeg tænker, at jeg lige så godt lige kan vlogge den sidste sådan halv dag, inden hun daffer. Godnat herfra, og så ses vi bare i morgen. Good morning.
Jeg skal lige igennem sådan en hel labyrint her, fordi jeg er ved at vaske tøj fra alle rum og sengetøj og everything. Anna er herinde, og ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Der er lidt pakkekaos. Det er lidt et problem, når man allerede, når man kommer her, har overvægt, og så får et shoppeflip mere end en gang. Så det er vi alle sammen spændte på, hvordan det går. Det er vi meget. Men nu tror jeg, jeg finder vej ud i køkkenet og laver noget morgenmad. Vi skal have de her paninier igen. Eller tortilla er det vel egentlig. Jeg elsker at lave dem om morgenen, fordi at det er så nemt og sådan, ja. Jeg føler bare, at de holder mig med i ret lang tid, så jeg svinger ret meget med og har lyst til at lave dem, eller sådan græsk yoghurt med honning og blåbær. Men ja, lige i tiden, der er det altså de her paninier, der vinder. Man kan jo lave de her tortillaer fuldstændig, som man gerne vil. Men jeg kan rigtig godt lide dem med pesto, tomater, serrano og noget osten. Jeg kan egentlig bedst lide, at det sådan er mozzarella, som man selv skærer. Men ja, det løber lidt tør for, så du har sådan noget revet mozzarella, og det er egentlig også rigtig lækkert. Så blev de ellers klar. Så fik du taget din test. Det var lækkert for mig. Var det dejligt? Det var ikke så dejligt. Nej. Faktisk den værste test, jeg har fået. Nå, men så kan du også huske Barcelona for det. Ja, det kan jeg. Vi har lige bestilt en Cabify til Anna, som skal ud i lufthavnen nu. Vi ses. Farvel. Eller ikke farvel. Vi ses der igen. Vi ses. Ha' en lovely tour. Lovely tour. Jeg er nu kommet hjem igen fra at have sendt Anna godt afsted til lufthavnen. Jeg tænker egentlig at slutte den her vlog af nu. Jeg er ikke helt sikker på, hvor meget jeg har fået filmet. Men ja, det får vi at se. Det er altså sådan lidt svært, når man filmer i så mange dage sådan her i streg. Sådan, hvad materiale hænger til hvilken video. Fordi jeg redigerer det ikke altid sådan her lige med det samme. Så det bliver ret spændende, at lige skal til at redigere den. Jeg håber, I har syntes, det har været hyggeligt, at jeg har filmet de dage, Anna har været her. Vi har i hvert fald haft det skideskægt. Hvis I godt kunne lide videoen, så husk at give den et like, og husk endelig at subscribe til min kanal, hvis I godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Når det er sagt, så håber jeg bare, I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!